en cirkel ud fra centrum og radius. Tegner en radius. En cirkel med radius på 3. Og så siger jeg et linjestykke fra punktet A ud til cirkelperiferien. Og det er med en given længde. Vi ved jo, at den er 3. Sådan der. Og så laver jeg en lodret streg, der går igennem det her punkt her. Det omdøber jeg lige til D. Sådan der. Og så tog jeg en linje igennem her. Sådan der. Nå, nu går mobilen også. Tegner den der. Sådan der. Og nu her har jeg lavet den røglige cirkelperiferien her. Derefter så finder jeg en afstand på 5 cm fra D. Og det gør jeg igen ved at tage en cirkel ud fra centrum og radius. Klikker der. Og nu siger den skal have en radius på 5. Det ser sådan her ud. Og det hvor den skærer den lodrette linje og cirkelperiferien, hvor de skærer en anden, der markerer jeg lige, tager med et skæringsværktøj. Sådan der. Markerer. Og nu har jeg fået lavet punkt der. Så nu sletter jeg lige den her lodrette linje, fordi den behøver vi ikke bruge lige nu. Og cirklen kan jeg jo sådan set også godt fjerne. Den der. Så tegner jeg en linje igennem her. Sådan der. Så er det gjort. Så laver jeg et linjestykke på 9 cm. Jeg omdøber lige det her punkt her, så vi følger tegningen. Det omdøber lige til A. Sådan der. Så laver jeg den her linje på 9 cm, som lige snitter cirkelperiferien. Så jeg går op her. Linjestykke med given længde. Og det var jo 9. Sådan der. Den skal jeg lige have fat i. Flytter jeg lige. Så derovre. Lige snitter cirklen der. Sådan der. Og ja, nu zoomer vi lidt ud her, sådan der, så I kan se. Ja, nu har jeg faktisk lavet en lille fejl. Ja, den her linje her, det her lange linjestykke, det går jeg lige ind og sætter på igen her. Der. Godt, og så tager jeg det sidste, og det er et linjestykke herfra. Måske skulle vi lige omdøbe den her til B, mens vi nu er i gang med at følge vores arbejdstegning i bogen. Sådan der. Så tager jeg et linje herfra, og her hvor den snitter cirkelperiferien og den lodrette linje, det er så det sidste punkt, vi skal bruge til vores trekant. Gør lige sådan her. Gennem B. Og lige snitter cirklen. Der. Og hernede der skærer de hinanden, så det vil sige, at jeg tager mit skæringsværktøj. Der. Så ser jeg den linje og den lodrette linje. Så har jeg markeret mit punkt, så nu har jeg faktisk mulighed for at tegne trekanten op. Det gør jeg lige med mit polygonværktøj. Og så ser vi derfra. Der. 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 Og de her hjælpelinjer kan jeg lige fjerne, fordi de generer måske en lille bitte smule. Sådan der. Og for at gøre det helt færdigt, så kan jeg lige omdøbe det her bogstav til C. Sådan der. Ja, det er en lidt omfattende opgave, men det her det var et bud på en løsning. Så hej.